Hej Blok. Okay, så... Ja, vi skal fortælle om, hvad vi vil lave igen. Og vi er selvfølgelig sammen igen. Ligesom vi var for en uge siden. Og vi skal selvfølgelig også have pizza igen. Ja. Vi elsker Og slik. Og slik. Slik. Og vi skal se film på Netflix. Og vi er hjemme hos Line. Det er min sofa, vi sidder af. Det er hendes forældres sofa. Ja, og vi skal se film og spise pizza og hygge os. Og vi skal være alene. Og vi har snakket lidt om, at hvis det var fredag den 13. så turde jeg ikke være hjemme hos Line. Det er ikke hvad jeg tager. Og vi har selvfølgelig Justin Bieber. Han er lækker. Og alle vi elsker Justin Bieber. Jeg skal selvfølgelig også til hans koncert. Ja, så er virkelig godt i det. Og så er der en mega nyhed. One Direction kommer til Danmark. Og hun går. Så ja. Jeg ved det godt, den går. Okay, Så har vi outfit of the day. okay, det skal jeg. Og så vi fortæller bare lidt kort om, hvor vi har købt vores ting henne og hvad det er. Okay, så jeg har de her sorte bukser på. Sådan nogle skinny jeans fra H&M. Og jeg tror ikke, jeg tog 249 eller sådan noget. Jeg har sutsko på. Ja, det er sutsko. Så min mamma har lavet til mig. Okay, og så har jeg en cardigan fra H&M på til cirka 149 kroner, så jeg kan ikke huske det. Og så har jeg en Christoffer-hus på. Og vi har faktisk Christoffer lige nu. Ja, og hans autograf lige her. Fordi jeg har nemlig mødt Christoffer. Og Nu var lige ved at svige. ja. Og så har jeg en tørklæde på fra Jesus, som jeg tror, jeg købte til 80 kroner. Det tror jeg. Hvad? Okay. Jeg har sådan en vest på fra Veomoda. Oliemærke. Til 260, tror jeg. Og så sådan en strikbluse, som er shirtless, til 180 fra H&M. Og så har jeg også nogle sorte bukser fra H&M til 250. Det er lidt shiny. Ja. Og så er der sådan en sort top på fra H&M også til 60 kroner. Ja, jeg har et par sorte bukser på også. De koster 200 fra Viamoda. Så har jeg en blusebog for Pieces til 80. Og en vest til 200 for Kinsey Kins. Og det er så ikke, jeg har fået, men ja, okay. Tørklæde, hvis I vidste. Okay. Så er vi snart. Og ja, og igen så linker vi min blog nede i beskrivelsesboksen. er det det, jeg vidste? Og No hate. Og no hate. Ja, I må ikke hate os, for vi er rigtig. Og det er I også. Og så kommer der lige nogle billeder, vi har taget tidligere. Nu.